For første gang nogensinde har et dansk tv-hold fået adgang til et NATO-krigsskib på skarp mission. I 3 måneder skal de 150 mænd og kvinder ombord på Absalon bekæmpe pirater i farvandet ud for Somalia. Kick some ass! For de danske sømænd og soldater bliver det 3 måneder fyldt med action, afsavn og et unikt sammenhold. Og vi er med i forreste linje, når Danmark er på piratjagt. Der er 17. 17? For mig er der 2 tanker. Den ene som far, stakkels børn. Men du tænker også som chef for skibet. Hvad nu hvis vi skal til at bruge magtmidler? Nordpost for helikopter i nød. Fuld speed ned imod ham. Det er morgen på det danske krigsskib Absalon. Rejse ud af køjene. Rejse ud af køjene. Godmorgen Absalon. Klokken er 07.00. Vi tørner! Per Bo har været sømand i 35 år. Og som alle andre på Absalon har han mere end én funktion. Og husk, høje klare meldinger til hinanden, ikke? Når skibet er i aktion, er hans job at være leder for maskingeværskytterne. Men til daglig er han banjemester med ansvar for besætningens opholdsrum og beklædning. Ja, er I klar? Nu må vi se. Ja. Næstkommandanten har ansvar over for kaptajnen over, at skibet til hver en tid er overlovsmæssigt korrekt udhalet, og i særdeleshed med rengøring. Det kan man sige, det er mig, der er lidt tovholderen over for næstkommandanten i hvert fald. Så jeg har det generelle tilsyn med rengøring ombord. Hans dag begynder sammen med næstkommanderende, og sammen skal de inspicere, om de meniges rengøring og hygiejne er i orden. Hvad så, marineoverstal Hoffmann? Er det her, de bor? Ja. Jamen, det kan jeg jo kun forventeligt ønske, at det er i orden. I skal huske at trække ud. Halløj. Vi kigger det ind. Nå, du er fint. Det ser ud af helvede til herinde. Det er kokkende. Der er masser af vasketøj. Ja, og der kan man også dufte det her sure kokketøj, ikke? Ja, og det er en sømand, der bor hernede også. Den er jo overlovsmæssigt korrekt udhalet. Kig lige ud en gang. Bare lige, så I kan høre generelt. Umiddelbart så er der for meget, der ligger fremme og hænger fremme. Og så sørg for ikke at få meget hængende herude også. Og få sko op i hylderne, der er her, ikke? Så ikke der står for meget. Det er fint. Det er nu en måned siden Absalon forlod Korsør. Og som alle andre forældre ombord, savner Per Bo også sine børn. Det er altid svært at tage hjemmefra. Det er det altid også for mig, selvom jeg har gjort det så mange år, ikke? Jeg mister selvfølgelig meget, ikke? Det er med at miste en fødselsdag, som jeg lige har gjort med min yngste datter, ikke? Og en skolestart efter sommerferien, det er der også sket. Det er der sådan noget, man gerne vil være med til. For en anden hærdet sømand, kaptajnen Karsten, kan afskeden også mærkes. Det er klart, at det giver dig et sug i maven, når man ser ens kone og børn stå nede på kajen og vinke. Men det er samtidig et helt unikt øjeblik for en sømand, som er meget svært at sætte ord på. Det, at man drager til søs og vinker til familien. Det er nok lidt sentimentalt, men det er sådan et sømandsøjeblik, som man både hader og elsker. Jeg synes, det er vigtigt, at børnene ved, at det er okay at være ked af det. Men samtidig kan man sige, at man er sådan lidt privilegeret, at mange børn, der synes jo, det er en sej opgave, og egentlig synes, det er okay. Og der går ikke lang tid, før opgaven for alvor kalder igen.
Et tankskib i den beskyttede korridor har meldt ind til Absalon, at en mistænkelig båd sejler tæt op ad de store handelsskibe i korridoren. Kan I se nogle antenner? Den adfærd ligner meget den taktik, piraterne anvender kort før et angreb. Okay. Så kigger vi også efter det, der kan give os begrundet mistanke for, at det er pirater. Det vil sige stiger, våben, rigtig meget fuel, overdimensionerede motorer, små angrebsfartøjer, det man kalder skiffs, som ligger et eller andet sted skjult. Ja, der er jo et antal personer, og så er der det, der ser ud til at være en skiff ude på fordækket. Lige der, hvad er det, der stikker op her? Imens forsøger Absalon at få kontakt til båden. Men der kommer intet svar. På signaldækket har Per Bo indtaget sin position som leder for maskingeværskytterne. De sidder og ligger rundt omkring. Det er svært at se, hvor mange der er, men der er en del. Der er 17. 17? Det store antal personer og skiffen på dækket får mistanken til at stige. Carsten beder boardingholdet om at gøre sig klar til at boarde båden. Og på øverste dæk står det tunge maskingevær finskytten for frømandskorpset klar til at beskyde fartøjet, hvis de bliver truet. Der er grønt lys til at gå ind. Det er modtaget, vi går ind. Hvis der bliver åbnet ild, er det vigtigt, at boardingholdet ikke befinder sig i skudlinjen. Derfor nærmer de sig båden fra en anden vinkel. Men pludselig gør Per Bo en observation, der sætter Carsten i et alvorligt dilemma. Det er lige en mindreårig. For mig er der to tanker. Den ene som far, stakkels børn. Men du tænker også som chef for skibet, hvad nu hvis vi skal til at bruge magtmidler? Det her det er en helt anden setting, end hvis det er alene af voksne. Men det er selvfølgelig vigtigt at holde fast i, at bliver der skudt på os, så er vi nødt til at reagere i selvforsvar. Det er jo en situation, man ikke i den vildeste fantasi ønsker at stå i. Altså, det vil være frygteligt. Hvis vi bliver nødt til at skyde i selvforsvar, og at der så sker noget med børnene, det vil jo nok være svært at tilgive sig selv. Vi forsøger at fremstå så venlige som muligt, men det er selvfølgelig truende. Det kan virke truende, når der ligger sådan et stort krigsskib. Men det er jo også et middel. Der er en eller anden klog militærmand, der har sagt, speak softly and carry a big stick. Og det vi sådan set gør, det er, at vi kommer over med en venlig attitude, en venlig holdning. Kaptajnen på båden giver boardingholdet lov til at komme ombord. De her forholdt sig fuldstændig rolige og samlede sig af sig selv i det ene ende af skibet. Så jeg var egentlig ikke i tvivl om, at det her var det, vi kalder low threat, altså en lav trussel imod os. Men vi tager ikke nogen chancer. Ved at udspørge besætningen finder tolken ud af, at der er tale om 17 yemenitiske fiskere, der bor på båden. Og da han spørger ind til børnene, viser det sig, at de har en helt speciel historie at fortælle. Besætningen på den her dag har jo taget 2 forældreløse børn til sig. Så det, som vi ser som en umiddelbart vurderet til stakkels unger, hvordan kan man leve sådan som et barn, det viser sig faktisk, at der er egentlig nogen, der har sat sig ud over sine egne behov og har taget sig af de her 2 forældreløse børn. Hvad sidder den knæk der, han er? Da truslen nu er lav, er der ikke længere brug for finskytten og det tunge maskingevær. Nu handler det i stedet om noget helt andet. Mulighederne for at få fat i penicillin, Pamol, altså helt almindelige ting, som vi tager fuldstændig for givet i Danmark, det har man jo ikke bare adgang til her. Og når man ser de forhold, som sådan en familie eller lille arbejdsplads på 18 personer lever under, hvis vi kan hjælpe dem med at give dem en Pamol eller et penicillinpræparat med doktorens besked om, hvordan de skal bruge det, eller en hjertemagnyt for den sags skyld, så gør vi jo en forskel ved at gøre det.
Der er børn derovre, så lad os lige tage en pose vingummi med. Kommer der nogen til med vingummi? Så lige cola. Der er børn derovre. Så chokolade. Man bliver påvirket af, at der er børn derovre. Og så tænker, lad os lige sende en cola eller 2 med over og et par poser slik. Det er nok ikke hver dag, de ser det. Det er svært at lade være, når man ser sådan 2 små, der er over på dagen. I den her situation er børnene jo ikke noget, vi overhovedet ville begynde at skyde på. Det ville være nogen, vi ville forsøge at beskytte, hvis vi overhovedet kunne. Men det kan blive et svært dilemma imellem afvejningen af din egen besætnings sikkerhed kontra det at tage et skyldigt og moralsk og etisk hensyn til de her stakkels unger. Absalons besætning har været til søs i 32 dage, og provianten er ved at slippe op. Derfor er de på vej til Seychellerne, hvor de kun har meget kort tid til at proviantere og få et vigtigt pusterum. Men pludselig indløber der en ordre fra NATO's styrkechef. Et større skib i hvert fald, fordi den har 2 navigationsradar på. Absalon skal finde en lille jolle med 11 mistænkte pirater, som menes at være i havsnød. 5 dage forinden blev den tilbageholdt af et britisk krigsskib. Men da der ikke var nogen beviser, måtte de lade den sejle videre. Ordren sætter Carsten i den paradoksale situation, at Absalon nu må tilsidesætte alle andre behov for at redde de mistænkte piraters liv. Den eneste chance for at finde jollen er at sende helikopteren Brumbas ud. Når vi så har fundet den, så kigger vi på billederne, I har taget, og vi får en vurdering fra jer, om I kan se noget dernede, og så vurderer vi, hvad vi videre gør derfra. God tur. Brumbas er en Lynx-helikopter, der er verdens hurtigste. Typen er kendt som helikopternes Ferrari med en tophastighed på 300 km i timen. Men går noget galt, er der risiko for, at det går rigtig galt. Forpost for helikopter i nød. Så om at fastslå deres situation. I må gå ind, begge både. Sig til, de skal tage hænderne op. Jeg lader være med at tage dig sammen med det pis! Absalon er sat til at finde en jolle i nød. Med de enorme afstande i Adenbugten kan jollen kun findes med helikopteren Brumbas. Men kort efter helikopteren er lettet, sker det, som ikke må ske. Det er ikke den opførsel, som den burde. Ja, hold da op. Ja, det ser lidt mærkeligt ud. We have a hydraulic malfunction. Det er hydraulikfejl. Kan vi få lidt mere info, Stoffer? Det vi ved, det er hydraulikfejl. Der er madfunction på hydrauliksystem 2. Det er det, vi ved. Ja. Og skal bruge landingen så hurtigt som muligt. Brumbas har netop mistet sit ene hydrauliske system. Går begge systemer ned, er der kun én mulighed. Nødlanding på åbent hav. Hvor langt har vi ind til land herfra? Der er jo noget 300 mil eller sådan noget, ikke? 300 mil er ret godt på. Så det er bare... Så hurtigt tilbage som overhovedet muligt. Ja, lige præcis. Forpost for helikopter i nød. Fuld speed ned imod. Spørgsmålet er, om helikopteren kan nå tilbage, uden at miste begge systemer.
Selvom Brumbas er sikkert tilbage på Absalon, kan den ikke genoptage eftersøgningen, før det hydrauliske system er repareret. Det giver Carsten et alvorligt problem. Efter vi får helikopteren tilbage, heldigvis i god stand, og alle uden skader på hverken helikopter eller personale, så er vi jo nødt til selv at iværksætte eftersøgningen. Så er det jo som at lede efter nå din høstak herude. Det er et kæmpe område, og sådan en whaler er altså ikke særlig stor. Så har vi planlagt et søgemønster, som vi selv går afsted på med fuld fart. Så det eneste Absalon nu kan gøre, er at fortsætte mod de koordinater, hvor de mistænkte pirater sidst er set. Ombord på Absalon har alle flere forskellige funktioner. Anna er til daglig banjemesterens assistent på kontoret, og derudover er hun med, når gummibådene skal i aktion. For mit vedkommende, det der er fedt ved at være i gummibåden, det er, at jeg har på den ene side det er kontorarbejde, hvor jeg har med alle personellet at gøre. Det er meget stillesiddende job, men så har jeg også muligheden for at komme ud og så lave noget, som man rent faktisk mærker, at man arbejder på et krigsskib. Det er også der, hvor det er, man føler et sug i maven, når man ligger i 2 meter høje bølger, eller hjælper nogen, som har brug for assistance. Det er der, hvor det er, at jeg synes, det er fedt at være med. Det er jo derfor, jeg har valgt at komme ind. Det er jo herind. Det er jo for at lave noget, som man ikke laver ude i det civile. Og der er sgu ikke særlig mange folk, der får penge for at sejle gummibåd. Så hvis man er til lidt spænding, så er det jo også der, tingene de sker. Men på den her mission er besætningen sammensat fra flere forskellige skibe, og en anden har nu fået Annas plads i gummibåden. Jamen, så har jeg jo ikke den der ekstra action-ting i mit liv, så nu sidder jeg på kontoret, og det er så det action, jeg får på denne her tur. Jamen, det er jo dybt frustrerende, når man er vant til at sejle den gummibåd. Man vil jo gerne være derude, man vil gerne gøre det, man er god til. Jeg får ikke samme følelse med, at jeg bidrager lige så meget. Selvom alle poster er vigtige ombord på skibet, så føler jeg ikke, at jeg får lige så meget ud af det. Efter et par timer er Absalon nået frem til området, hvor de mistænkte pirater sidst er set. Og Carstens strategi med søgemønstret giver uventet bonus. Da whaleren ikke har flyttet sig særligt meget, tyder noget altså på, at den ikke kan sejle ved egen kraft. Men i første omgang, så bliver det jo at dreje sig om at fastslå deres situation. Så jeg spørger dem om, hvad er deres situation, hvor er de på vej hen, hvem er de? Og så er vi vel nødt til at spørge, er I i nød? Eller hvad, Henrik? Hvad er minimumskravet? Ja, vi skal spørge, om de har brug for hjælp. Ja, om de har behov for assistance. Men vi sender lillebror med boardingholdet først. Og så får vi lige klart de her helt grundlæggende spørgsmål. Men inden boardingholdet sendes afsted, vil Absalons næstkommanderende gerne lige tale med Anna. Det er mig. Her løber vi til næstkommanderende. Velkommen. Tak. Vi har jo skiftet personel ud her den her gang. Ja. Og det betyder også, at vi skal lave lidt om på rullerne. Yes. Så jeg vil smide dig tilbage i gummibåden. Are you kidding me? Ja. Nå, det skal du gøre. Du bliver forhandler på den ene gummibåd. Ja, Men det er fedt. Jamen, så kører bussen. Ja. Så er jeg glad. Så siger jeg til vandmesteren, at han godt kan hænge den nye ruller. Ja. Det er godt. Det var dejligt. Skide godt. Ja. Tak for det. Det var så let. Så kan du sgu have en skide god dag alligevel. Nå, så skal jeg jo ned og have noget gear. Whaleren har 5 dage forinden været tilbageholdt for pirateri af det engelske krigsskib Fort Victoria. De mistænkte pirater udgav sig for at være fiskere. Men da der ikke var tilstrækkelige beviser mod dem, var der ingen anden mulighed end at sætte dem fri. Men nu er de mistænkte pirater i nød, og så har de krav på hjælp. Vi kan jo ikke bevise, at det er pirater. Vi kan ikke bevise, at de har gjort et angreb på nogen. Og længere er den jo ikke.
Så uanset hvem man er, så er man krav på hjælp, og længere den sådan set. Så selvom det i nogle situationer kan være absurd, at det ene øjeblik kan det være pirater, og det næste øjeblik er det nødstedte. Men det er sådan, spillereglerne er. Det kan vi ikke lave om på. BO fra Opo. I må gå ind, begge både. BO fra Opo. Her er Bo. Bekræft, at I er gået an, begge både. Jeg bekræfter, vi er gået an. Vi er gået an. Spørg om de er i nød. Hvad er der galt? Opo her, Bo. Vi har low threat. Opo, gentag. Vi har low threat. Noget galt. Det er modtaget. Bare sig, at de kan tage armene ned igen. Vi kommer fra NATO. Og vi kommer for at hjælpe jer. Kan vi få lov til at komme ombord? Vi har fået lov til at komme ombord. Vi vil gerne have, så vi får som enkeltvis herovre. Du vil gerne over os, ja? I første omgang forsøger militærpolitiet at finde ud af, hvem personerne i whaleren er. Vi er selvfølgelig interesseret i at registrere, hvem er de, hvor kommer de fra. Og så spørger vi dem selvfølgelig også om, hvad kender I til pirateri? Vi kunne jo godt tænke os at få alle de informationer, vi gerne vil have, men det kan vi ikke. Og sandhedsværdien af det, vi får, er jeg også noget skeptisk overfor. Personerne ombord siger, at de er fiskere, men der er intet fiskeudstyr på båden. Til gengæld har Martin opdaget noget, der styrker mistanken om, at det er pirater. De har nogle mørke, lange jakker liggende dernede, og det fra det sidste skift, vi tog, der var det typisk dem, de havde på, når de prøvede at gemme sig. Det kan også være, det bare vindjakker, det ved vi ikke rigtig. Vi har ikke spurgt ind til det, det er heller ikke noget, vi kommer til at gøre, men det giver i hvert fald en indikation, at det er bare at være fisker, og det er ikke, måske ikke præcis det, som... det er ikke, som de siger, de er. Men lige nu bliver vi nødt til at behandle dem præcis, som de siger, de er fiskere, og det er situationen lige nu. Men først skal boardingholdet finde ud af, hvad problemet er med whaleren. Første antagelse er, at der er noget galt med skruen. De sejlede, og så lige pludselig faldt den af. Hvor mange skrueblader havde den før? 3. Og nu har de 2 tilbage. Og hvor mange knop kan I gå? Hvor hurtigt kan I sejle? Sneglefart. Opo Bo. Der er 2 blade på skruen. Kan vi bekræfte det nu, skift? Der er 2 blade på skruen. Det er modtaget. Okay, motoren ser ud til at fungere fint. De har 2 blade på skruen, og alligevel kan de ikke sejle hurtigere. Slut. Det er korrekt. Opo Bo. Opo svar. Vurderingen heroverfra er, at vi ikke kan skifte skruen på den. Hvorfor vi nok skal have en 5. sæstes påskift. Ja, det er modtaget. Problemet skal løses, for ellers er Carsten ifølge FN-konventioner forpligtet til at fragte de mistænkte pirater sikkert tilbage til Somalia. Det passer hverken Carsten eller besætningen, som var på vej mod Seychellerne. For efter 32 dage på havet trænger alle til frisk proviant og et pusterum. Worst case set fra vores synspunkt, det er jo sådan set, hvis vi ikke kan holde liv i whaleren, og vi bliver nødt til at tage dem ombord som nødstedte. Fordi så er det jo lige pludselig en anden situation. Vi vil gerne have, at de kan komme op og gå 4-5 knop, fordi så er vi sikre på, at de kommer afsted. Så det vil være det bedste, at vi kan hjælpe dem på vej, så fortælle dem, at I skal den vej, og her er vand, og her er mad, og så kan I klare jer i de 3 dage, det tager at sejle den tur. Lige meget hvad, så er det her en sola-situation, og så er det et spørgsmål om, vi skal redde menneskeliv her.
Og der skelner jeg ikke mellem pirater og somalier. Det kan jeg ikke. I min verden, hvis folk er nødt, så hjælper du dem. Og det er lige meget, om de er mordere eller 20, eller om de er præsidenter eller konger. Det, der er planen, det er, at vi kommer til at montere den her på ydersiden af hækken. Så har vi lavet huller i, som jeg vil gå over og holde uden på hækken selvfølgelig, og så vil jeg bore igennem, lave hul i skibssiden, og så igennem på dem her på bagsiden. Så kommer motoren til at sidde på ydersiden af skibet. Mens beslaget af motoren ankommer til whaleren, har Carsten fået nye afgørende oplysninger fra militærpolitiet. Altså, vi har en på 9 og 3 på 14. Ja. Det er mindreårige. Og det gør ikke situationen bedre nødvendigvis. Ja, da vi skal registrere besætningen ombord på whaleren, så konstaterer vi, at der er et barn på 9 år og 3 på 14. Og det stiller jo unægteligt sagen i et lidt andet lys. Man kan sige, at hvis det er ene voksne, der er der, de kan tage beslutninger på egne vegne. Og de ved, hvad det er, de går ind til. Det kan du ikke forvente af 3 på 14 og 1 på 9. Men grundlæggende så er vi jo selvfølgelig altid ekstra opmærksomme, når der er børn involveret. Der føler vi et ekstra ansvar. Og der skal vi bare have nogle løsninger, der virker. Boardingofficer Theo, skift. Boardingofficer. Vi skal have undersøgt, om ham, den 9-årige dreng, der er derovre, om han har en forælder eller en værge med. Skift. Jeg kan Hassan. Jeg er Lalia. Hadi jeg Lalia. Ham i den lyserøde. Han passer på ham. Og hvad hedder han? Magara. Der er Magara. Ah. Har du der? Maale. Hvad er en gang til? Maale, okay. Theo på. Theo. Ham, der sidder i den lyserøde trøje, der hedder Maale, han tager sig af ham skift. Det er jo lidt svært at sætte ord på hele situationen her. Fordi dels har vi jo nogen at gøre med nogen, som har været tilbageholdt i forbindelse med pirateri. Der har så ikke været et beviser mod dem. Og så er det jo også tankevækkende, at der er 9-årige med ude i den her sammenhæng. Det er jo så fjernt fra det, vi kender hjemmefra, som man næsten kan forestille sig. Nu er det også der står med ansvaret for at sende dem videre. Jamen, sødygtigheden er jeg sådan set ikke i tvivl om. Det er mere om fremdrivningen. Den er god nok, om den holder. Altså motoren? Ja. Altså det vi bare skal være bevidste om, det er, at vi sender 9-årige afsted der. Den nye motor er monteret på whaleren, og forhåbentlig holder løsningen, så båden kan få nok fremdrift til at nå sikkert i land. For helvede, mand. Jeg må være med til dig sammen med det pis! En jolle med mistænkte pirater er kommet i havsnød. Absalon har nu et humanitært ansvar for, at den somaliske besætning kommer sikkert i land. Et ansvar, som er ekstra tung, fordi der er et 9-årigt barn ombord. Hvis man ikke kan løse problemet på stedet, er det danske krigsskib tvunget til at sejle de mistænkte pirater tilbage til Somalias kyst. En tur, der vil tage helt op til en uge og koste Absalon et tiltrængt ophold på Seychellerne. Efter 32 dage til søs er det et scenarie, der presser besætningen på Absalon. Men så sker det, der ikke må ske. Nedfart, sluk! For helvede, mand. Det var derfor, jeg sagde, at du skulle tage farten af. Jamen, hver gang jeg gik ned i fart, så gik den bare videre. Fedt. Det laver jeg, bror. Theo, svar. Ja, det træstykke er det ikke knækket, så vi skal have nyt ud, så skal vi lave det igen. Det er modtaget. Hvis vi lige tager den side, og så træstykket er knækket derude, så vi skal have lavet et nyt, og det skal derud. Situationen virker håbløs. Carsten er yderligere presset af, at provianten er ved at slippe op. Imens kæmper Martin en desperat kamp for at redde den vigtige påhængsmotor. Hvad? Eddermame, tag dig sammen med det pis! Skal kraftedeme ikke bare i gang med ud? Slap af. Prøv at
Det her, det er sådan noget, der går galt, ikke? Ja, men tal ordentligt. Det er jo ikke med vilje. Der er ikke nogen, der gør det med vilje. Båden ligger og gynger op og ned i vandet. Så skal man ikke så tæt på, når folk ligger hernede. Hvis jeg har fået det lort i hovedet. Ja, men mennesker før ting, er vi med enige om det? Vi går ud igen, I kan selv klare det der. Det er gud, det gør nok. Anders, må lige kalde hjem og få gjort klar til en ombytning på personel herude. Og udover den forslåede arm, er Martin nødt til at melde, at problemet med monteringen af motoren er større end antaget. Jeg har lige fået melding. Det bræt, det er helt flækket. Hvis vi skal have et nyt bræt, så skal det laves i et stærkere materiale. Mens teknikerne prøver at opfinde en ny løsning, har Carsten truffet en beslutning. Jeg vil være 100% sikker på, at den her løsning virker, og at de kommer til Somalias kyst, og det kan sejle hele vejen længere end det. Ellers så erklærer jeg skibbrudene og sådan noget. Så jeg vil bare have en løsning, hvor jeg får at vide, at jeg er 100% sikker på, at det her det virker. Jeg sender ikke en 9-årig derud, hvis jeg ikke ved det 110%. Imens forsøger Martin, boardingholdets leder, at få styr på situationen efter sammenstødet. Nu dæmmer vi lige det, der er sket her, og så laver vi det, og så tager vi det, når vi kommer ind. Skal vi se det? Så løser vi. Jeg har helt styr på, hvad jeg laver herude. Okay, men nu tager vi lige her. I operationsrummet konfererer Carsten med sine rådgivere om, hvilke muligheder de har for at redde de mistænkte pirater inden for de gældende internationale konventioner. Vi vurderer ikke, at vi kan reparere det herude. Men det, vi kan arrangere, det er, at de kan blive arrangeret til sat i land i nærheden af der, hvor de bor. Men det betyder også, at de vil miste deres whaler. Ja. Og så blive sat i land fra Somalia, enten af os eller et andet skib, eller vil de selv prøve at fortsætte. Vi kan ikke gøre noget. Absalon kan ikke tage jollen på slæb hele vejen til Somalia. Og da man ikke kan efterlade den som drivgods på havet, kan det danske krigsskib være tvunget til at sænke de mistænkte piraters båd. Der ikke er noget alternativ, så de gerne blive i båden, og så prøve at lytte. Okay, så de vil ikke opgive whaleren? Det er modtaget. De ønsker ikke at opgive whaleren. Det er deres liv, det her til. Carsten har nu kun én mulighed. Der kommer vi jo igen ind i det dilemma, at for dem er det jo også det, de lever af. Så derfor at svarer det jo næsten til at begå selvmord, hvis de opgiver deres whaler. Derfor er det med at finde en løsning, som tilgodeser, at de kan beholde den, og at de overlever. Og så også give dem en pæn pegefinger om, at nu skal I holde jer fra det her pirateri. Vi vil ikke se jer igen. Alle arbejder nu på at finde en løsning. Og så får militærjuristen Henrik pludselig en idé. Når man på en almindelig sejlbåd har en påhængpose, ikke? Og det skal sådan set laves i stål. Er det i orden, vi ikke over? Ja. Ja, det her igen, ikke? Hvis du kigger indenfra på bagsiden af den, så her... Nu er vi i gang med at lave ligesom sådan et beslag, man har bag på en lystbåd. Kan man sige lidt luksusløsning. Timerne går, mens maskinfolkene knokler med beslaget. Et andet sted på Absalon prøver Martin at få dagens hændelser lidt på afstand. Det Ivan og jeg gjorde, det var, at da vi kom ombord, vi lige havde pustet af, fået noget at spise, fået noget at drikke, mødtes vi op på signaldækket på Absalon. Og så snakkede vi lige situationen igennem. Hvordan oplevede han det? Hvordan oplevede jeg det? Og så håber jeg da næste gang, at jeg vil lige så koldt vand i blodet, når jeg kommer op i sådan en situation. Lige prøve at tænke det over, før jeg begynder at råbe på folk. Men jeg blev simpelthen så forskrækket. Det var reaktionen på det. Beslaget er endelig færdigt, og skal nu blot monteres i dagens sidste lys. Nu tror jeg også, det virker. Vi gør alt, hvad vi kan for,
at få monteret den her motor. Give dem noget vand og noget mad, så de kan nå til Somalia. Jeg tror, alle her ombord er enige om, at vi skal bare gøre det rigtigt. Og vi skal træffe den rigtige beslutning, også selvom det koster noget tid. Det ville jo være forfærdeligt at træffe en beslutning, som gjorde, at de omkom. Og det er jo sådan set det står og falder med. Det er, at du skal tage ansvar for, at de overlever. Løsningen holder, og en meget lang dag slutter for alle ombord. For Anna var den første dag i gummibåden også begivenhedsrig. Det var godt at være ude igen, så få lov til at lave noget, der er lidt mere actionpræget end bare at være ombord på skibet, selvom der var så mange timer. Så kan vi med god samvittighed tage afsted for området af og vide, at de folk, der er ombord, de kan komme tilbage, i stedet for at man bare lader dem sejle i deres egen sø. For de mistænkte pirater venter 3 dages uafbrudt sejlads, inden de når Somalias kyst. For besætningen på Absalon venter nu knap et døgns sejlads med fuld kraft mod Seychellerne og et par dages fri. Efter mere end en måned på havet er Absalon endelig nået frem til paradisøerne Seychellerne. Nu er der 4 dages fred og ro uden piratjagt. Det er skønt. Det er rigtig dejligt. Men inden besætningen får lov til at gå i land og skære ud, skal provianten ombord. Så alle giver en hånd med. Absalon er ikke længere i beredskab, og kaptajnen Carsten giver besætningen lov til at nyde en enkelt øl i fællesskab. I de 4 dage, de er på Seychellerne, får besætningen hver 2 fridage. Stine er på første hold. Der er ikke noget bedre end at komme i havn efter en måned, smide uniformen og sige, prøv, her er jeg. Sådan siger Stine, uden at hun er fri. Kan du have en god gang? Vi ses i morgen. Det gør vi godt. Kan du have en rigtig god tur? I will do. Ja. Thank you. Bye bye. Og nu er jeg endelig kommet til Seychellerne. Og det skal fandme også bare nydes på fuld max gas. Ej, og aircondition. It's priceless. Det korte afbræk og de få dages afslapning, som den lille ferie giver, er også nødvendig. For om kort tid kommer besætningen på Absalon i nærkontakt med både pirater og deres gidsler. Og der bliver ikke givet op uden kamp. De moderskibe, som vi har ligget og holdt øje med, har iranske gidsler ombord. Hvis vi ser en RPG blive rettet imod os, så skyder vi i selvforsvar. Tror du, de er presset nu? Det tror jeg nok, de er. Gidslerne, de sidder styrbord og bagbord side på bænken. Vi skal stadigvæk kunne se os selv i øjnene, når vi kommer hjem. Det er os, der er the good guys. I lader ikke mennesker blive slagtet. Hvis jeg fik ordren om, at jeg skulle skyde på en pirat, så tror jeg umiddelbart ikke, jeg ville have et problem med at trykke på aftrækker. Fordi det er det, vi er trænet til. Altså, vi er jo nærmest blevet hjernevasket også, der står på den. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Skyd! Husk lige, at det næste nye afsnit af Piratjagt kommer på næste mandag kl. 20. Men lige efter den her lille reklamefornøjelse skal vi have 2 omgange af How I Met Your Mother. Vi ses!